Hej og velkommen til. Den her lille video, den skal handle om tavlekridt. For jeg er nemlig lige blevet opmærksom på, at man faktisk kan købe noget kridt, der hedder hagoromo kridt. Det er egentlig oprindeligt japansk, men produceres nu i Korea. Og det skulle angiveligt være meget bedre eller almindelig tavlekridt. Det skulle holde længere, det skulle se pænere ud på tavlen, det skulle være lettere at slette og... Det skulle være mere hårdført, så det knækker lige så ofte, som almindelig tavlekridt gør, mens man skriver med det. Og så skulle det ikke støve, fordi selve kritstykkerne er coated, så det ikke smitter af på fingrene. Og jeg har selvfølgelig investeret i en par hageromo og det kunne da være meget sjovt at lave en lille video og så lige sammenligne de to krittyper. Og så se efter, om det rent faktisk er rigtigt, at det her Hageromo bare er så meget bedre. Det markedsføres i hvert fald som kritets Rolls Royce. Vi starter med det almindelige tavlekridt. Og nu mens jeg skriver, så vil jeg gerne i prøve at lægge mærke til om det drysser, fordi det gør almindelige tavlekridt altså gerne. Og jeg vil også gerne i lægge mærke til om den streg der kommer, altså den skrift, der kommer, om den er homogen, altså om stregen den er ensartet eller om den sådan varierer lidt i hvor tydelig den er. Godt, vi prøver dette. Ja almindeligt tavlekridt. Og jeg kan se det drysser. Jeg ved ikke, om I kan. Jeg kunne i hvert fald se det drysser en hel del her. Jeg ved ikke, om det var så tydeligt på video. Men i hvert fald så har jeg også kridtstøv på fingrene. Og jeg kan også se, at stregen her er ikke homogen. Den er ikke ensartet. Der er nogle steder her, hvor den er knap så tydelig som andre steder kører jeg nu fingrene i bakken her neden under tavlen, hvor kritstøvet det lander. Så lad os se, om, hvordan det kommer til at se ud. I må tro på mig, at jeg gør det. Se, øh, der var nogle rimeligvis en del kritaflejring dernede. Og så testen. Kan det så slettes? Ja, det sletter da rimelig godt. Det er selvfølgelig også noget med tavlens beskaffenhed at gøre. Men... Øh, man kan godt forestille sig, at det kan være lidt sværere at sætte slætte. Jeg ved ikke, om I kunne se det, men jeg er jo nødt til lige at tørre lidt ekstra for at få det slættet ordentligt. Jeps, det var det almindelige tavlekridt. Lad os så prøve med hagoromo -kritet. Lad os så prøve hagoromo -kritet. Bemærk, hvordan det ikke dryssede, mens jeg skrev med det. Og prøv lige at se her. Til synlandladende har det ikke drysset eller smidt af på mine fingre. Og hvis jeg lige kører fingeren ned i kridtspilbakken her nede i bunden af tavlen, og I må tro mig, jeg gør det, så er det minimalt, hvad det har drysset. Lad os så prøve at se, om det sletter lige så let igen, som de lover. Det gik hurtigt. Det var let, og det var effektivt. Og øh, når jeg sådan kigger, jamen så er det faktisk slettet. Ikke ligesom det almindelige kridt. Altså i min sind er der ikke tvivl. Hagoromo kridtet her, det er bare bedre. Stregen er uniform. Det drysser ikke i nævneværdig. Der kommer ikke nævneværdig kridtaflejring eller kridtstøv ned i randen hernede. Det smitter ikke af på fingrene, fordi kridtet har en, en belægning, en coating der, hvor jeg holder ved det. Det er let at fjerne igen, det så vi før. Og så ved jeg godt, det er jo selvfølgelig bare min personlige mening, men jeg tror, at jeg får virkelig svært ved at gå tilbage til at bruge almindelig tavlekridt også. Så jeg ved godt, hvad jeg er på min ønskeseddel til jul. Farvet hagoromo -krit. Så det er mit største ønske nu, det her at få en pakke hagoromo i forskellige farver, så jeg også kan skrive ting i farver. Det kunne jeg godt se en fordel i udmærket. Og lige den sidste ting, det er selvfølgelig øh, dyrere sammenligningsmæssigt, så tror jeg et stykke hagoromo krit øh, i forhold til et stykke almindelig tavlekrit, der er prisforskellen dobbelt to, to til to en halv gange dyrere i forhold til almindelig krit. Men hvis det er rigtigt nok, at det holder meget længere, og det er mere, altså mere slidstærk, og fornøjelsen i det hele taget ved at bruge det er så meget større, jamen så kan jeg egentlig ikke se noget forkert i, at jeg skal bruge lidt på at købe sådan noget hjem en gang imellem, fordi det kan give mig stor, stor glæde i min arbejdsdag, når jeg står og skriver med det her super lækker kridt på tavlen. Yes, det var sådan set bare, hvad jeg gerne ville. Lige vise jer, at jeg lige har opdaget, at der er noget, der hedder Hakuromo-kridt, og at jeg faktisk er ret begejstret for det. Det, det er jeg nødt til at sige simpelthen. Øh, set ud fra mit synspunkt, så er det en udmærket investering, og jeg tror i hvert fald, at jeg vil få stor fornøjelse af at bruge det her i mit øh, daglige arbejde. Men skal jeg super tak, fordi I lige så med her. Kan I have det godt derude. Hej hej.